Hej og velkommen til Spørg Kasper. Man skutter udenfor lige nu. Men jeg har Louise på besøg her, min en jeg kender, en pige. Og hvad hedder det? Vil du gerne være på? Og hun vil ikke vise sig på. Hun vil ikke vise sig på, hvad hedder det, video. Men jeg vil lave en unboxing af, hvad hedder det, en kage Louise, hun har med. Det er fordi at der er fodbold og sådan noget, så jeg vil lige lave en unboxing af den her kage her. Det skal gå lidt hurtigt, fordi Louise, hun vil gerne have noget kage nu. Så jeg prøver lige at åbne den her. Det er Louises mor, som hvad hedder det, har lavet kagen. Hun er konditor, eller hvad fanden det hedder. Den er virkelig svær at prøve vidt på, så her. Den har sådan noget trolley part i den her. Shit, man. Så jeg sidder der den af. Nå, okay. Se, hvor lækker den er. Nå, men mig og Louise, vi vil spise den her kage her. Så, hvad hedder det? Og så til alle jer derude, der ikke tror, at jeg kan score. Jeg har Louise sættende lige her. Hun må så bare ikke vise sig på billedet. Men det er fint nok. Prøv at komme med din hånd, Louise. I kan sætte. Nå, okay. Nå, vi snakkes.